What's up, man? What's up? Grønne asparges. Yes, med, hvad hedder det, parmesanvinaigrette og ristet bacon. Juhu! Hvad har du der? Vi har lidt grønne asparges. Ja, de ligger her. Dem har jeg jo lige kigget på og se, om det er god kvalitet. Jeg har frækket. Og hvordan er det god kvalitet? Det kan jeg jo mærke på sprødheden i dem, og selvfølgelig ikke, og farven. Ja. Se, ikke? Så det er det, man lige kigger efter. Yes. Bunden, den brækker af, således. Ja. Og det gør jeg for alle sammen. Så blancerer jeg i godt med salt i vand. Jeg har lidt bacon. Det begynder jeg også at riste af, fordi blanceringen kan stå foregå ikke super længe. Det skal jo stadig være crispy. Så det er der, vi er. Så det er 1 minut, 1,5 minut, afhængig af tykkelsen. Ja, tak. Let's go, baby. Yes. Imens jeg har baconen i gang med at ristes, vandet er stilkoger, så kan jeg jo gå i gang med at lave min vinaigrette. Ja. Det jeg har her, jeg har været noget fint parmesan, jeg har noget god frugtedike, jeg har en god, rigtig god olivenolie. Op i blenderen, lige pulse et par gange, smag til med salt og peber, eventuelt lidt sødme, det kunne være honning. Så det er det. Meget simpelt ret, super lækkert. Okay. Det er ristet bacon. Ristet bacon, den er ved at være der, kan I se, den er ved at blive godt sprød. Vandet har vi her. Min asparges ned her hurtigt. Lige ligge der. Jeg går i gang med den her. Yes. Min vinaigrette her. Jeg har lidt godt parmesan, kan jeg se. Ja, masser. Ja. Lidt eddike, olivenolie. Ja. Over blende med lidt salt og peber. Yes. Det her, det er jo verdens hurtigste sommerret. Det må man sige. Det må man sige. Og så i trikset. Ingen værktøj til at ryste det der rundt. De har fået rigeligt her nu. De har ændret lidt farve. Jeg lægger dem over her i iskoldt vand. Ja. Rigtig godt. Du kan bruge lidt isterning også. Fordi de får selvfølgelig taget noget af varmen fra. Får det chokket og bevarer farven. Lige præcis. Baconen er ristet af. Jeg gør det, jeg lige lægger dem over og drypper lidt af, så vi ikke har alt det fedt med. Ja. Hey, Monty, kunne vi ikke prøve at anrette på det her flotte? Det kan vi, det tror jeg bliver rigtig godt. Sommerdag på... Det hele er mixet, det er ristet bacon, det er blancheret asparges. Jeg har nogle, cherrytomater. Man kan også bruge semi-dry. Det jeg har glæde her, det er jo vinaigrette. Hvordan ser den ud i konsistens? Den er blevet sådan her. Den ligger her, ikke? Og det igen, det kan man også selv bestemme, hvordan man har lyst til det. Ned med den. Lidt rødløg. Ja. Meget fint snittet, kan jeg sige. Ja, tak. Og det kan vel også være altså en anden fasong. Sagtens. Det kunne være ringe, hvis man har lyst til det. Mix. Yes. Ikke? Og det igen. Nu kigger vi lige på det her. Det ser godt ud, det her, det gør. Det er super lækker. Nu så tager vi lige det hele her. Ja. Er det ikke uvæsentligt, det der, vel? Det er sådan det, der går ud på. Hvordan smager det? Meget peber. Lige præcis. Og lidt mere olivenolie. Ja, tak. Og det her, det kunne bare være en garniture. Det kunne også være en frokostret i sig selv. Ja. Garniture. Ja. Ud på træfladet her. Monty, du har tryllet igen. Det er jo farve orkia, som det må man sige. Og det er jo blandt andet på grund af din blanchering af asparges. Du er over den, og du kommer over i isvand, og du har masser af salt i vandet og blancherer. Det man lige kunne gøre, det var, at man havde sådan nogle parmesanflager, bare lige for at gøre lidt ekstra. Ja. Det ser dejligt ud. Det er retten. Sommer. Grønne asparges. Tomater. Parmesan, vinaigrette. Ja. Velbekomme.